Natten er forbi, og solen siger endnu en gang, godmorgen, har I sovet godt? Det er en ny dag, og hovedpersonen i vores historie er spændt på at se, hvad den bringer. Han står op og siger til sig selv, Valdemar, det er tid til at løbe en morgentur. Men inden han når det, bliver han distraheret, da han hører lyden af en notifikation. På den måde er han ikke anderledes end så mange af os andre. Men selvom dette er sandt, bliver denne dag ikke som de fleste andre. Det ved vores kære hovedperson bare ikke endnu. Det banker på døren, og Valdemar tænker, hvem kan det være? Han åbner døren, men der står ikke nogen. Lidt mærkeligt, må man sige. Hvad kan forklaringen være? Den kommer senere i form af et nyt bekendtskab. Men alt dette ved Valdemar intet om, og han har travlt i dag. Han skal på arbejde, og hvis han møder for sent, bliver han fyret. Det er i hvert fald det, som hans chef har sagt. Tanken om at blive fyret er ikke så fed, og nogle gange tænker Valdemar, måske skulle jeg bare sige op og starte min egen virksomhed. Ja, det siger han til sig selv, men indtil videre har han ikke gjort noget ved det. Han går bare og brokker sig og håber på en bedre fremtid, men yder ikke den indsats, der er nødvendig for at skabe en betydelig forandring i sit liv. Det er ikke nemt at arbejde for andre, men det er heller ikke nemt at være selvstændig. Konklusionen må være, at det ikke er nemt at være voksen. Hvis man nu vandt i lotto, så ville alle ens problemer være løst. Man ville i hvert fald have penge nok til at dække diverse udgifter, men så ville man få en masse nye problemer. Valdemar tænker lidt over livet, mens han børster tænder. Det skulle han nok ikke have gjort, for han glemmer at spytte ud, og ja, lad os bare sige, at hans mave får lov at smage på lidt tandpasta. Det smager ikke så godt, og han skyller sin mund grundigt, selvom det ikke hjælper. Smagen af mint er ikke den bedste, men i det mindste er der ingen, der kan sige, at man har dårlig ånde. Det kan være fascinerende at tænke over livet, og det gør vores hovedperson flere gange om dagen, men man skal også videre på et tidspunkt. Så nu går Valdemar ud af døren, lukker den bag sig, låser den med sin blå nøgle og går hen mod sin bil, der ligner noget, som har set bedre dage. Han åbner døren og sætter sig ind i den. Den lugter lidt. Den lugter af et eller andet, men han kan ikke helt sætte sin finger på det. Et andet sted, et par kilometer fra Valdemars hus, går en anden mand rundt. Han er også alene, men han leder efter nogen, og det er meget vigtigt, at han finder denne mand eller kvinde. Visse ting kan vente, men dette kan ikke. Der er ting,
som han er nødt til at sige. Og måske er det ikke nok bare at snakke. Vi vender nu tilbage til Valdemar. Klokken er 8:15 om morgenen, og det betyder, at han ikke er den eneste, som er på vej til arbejde. Sådan er det, når man bor i en storby. Man kan selvfølgelig vælge at bo på landet, hvor der ikke er så mange biler. Men så er der til gengæld heller ikke så meget at lave. Valdemar kører i sin bil, og den lugter stadig. For at glemme lugten, sætter han en lydbog på. Lydbøger er noget af det bedste, der findes, og der er så mange at vælge imellem, at man aldrig løber tør for dem. Det er en skøn verden, vi lever i. Til lyden af en fantastisk lydbog, der handler om honning, hvilket i øvrigt smager meget bedre end hvidt sukker, sidder Valdemar bag rattet i sin halvgamle bil og smiler. Han kan mærke, at selvtilliden er i top i dag, så han tager sin telefon frem, åbner kamera-appen og tager en selfie. Men timingen er ikke så god. Han skulle nok have ventet lidt, for nu rammer uheldet vores ven. Han kommer til at køre ind i et træ. Bilen rammer træet, og Valdemar får et kæmpe chok. Heldigvis har han sikkerhedssele på, så han er ikke kommet til skade, men bilen har det ikke så godt. Før uheldet kunne man sige, den har set bedre dage, men nu ville det nok ikke være helt forkert at sige, den er helt færdig. Farvel og tak. Ja, den har haft et langt liv, hvis ellers man kan sige, at en bil har et liv. Valdemar har i hvert fald haft den i mere end 10 år, og han købte den brugt. Så helt ny er den i hvert fald ikke, og for ham har den aldrig været det. Nu stiger vores ven ud af bilen og tænker, nå, det var lidt træls. Han ved godt, at det er noget af en værre situation, han er kommet i. Men det giver ham også en undskyldning for ikke at møde op på arbejde til tiden. Så der er ikke noget, der er så skidt, at det ikke er godt for noget. Glasset er halvt fyldt, og i Valdemars tilfælde er det en drikkedunk. Og den er mere end halvt fyldt, og det er med kakaomælk, ikke vand. Man kan lige så godt nyde livet. Så nu nyder Valdemar livet og strækker sig. Det kan man også godt trænge til en gang imellem, især hvis man lige har haft et trafikuheld. Er det nu, man skal ringe efter nogen, så de kan komme og hente bilen? Ja, det er det måske. Valdemar hiver sin telefon op af lommen og begynder at taste et telefonnummer ind, men så hører han en lyd. Hvor kom den lyd fra? Det er noget, han bliver nødt til at undersøge, så han lægger telefonen tilbage i sin lomme
og følger den nysgerrighed, som den mystiske lyd har vækket i ham. Træet, som Valdemar kom til at køre ind i, ligger ved siden af en lille sø, og han overvejer, om lyden måske kommer derfra. Nu hører han lyden igen, men det er svært at sige, hvilken retning den kommer fra. Han udforsker området omkring søen, hvor der både er højt græs og små buske, men lydens kilde er ikke nem at finde. Det hele virker lidt mystisk, så nu vender han sig om og går tilbage mod bilen. Han læner sig op af bilen, klør sig i skægget og siger til sig selv, jamen, jeg var sikker på, at jeg hørte noget. Han drikker lidt kakaomælk, men den er ved at være lunken på grund af det varme vejr. Så nu står han og drikker med et misfornøjet udtryk i ansigtet, og da han beslutter sig for, at smagen er for grim, lægger han drikkedunken tilbage i bilens bagagerum. Han lukker øjnene et øjeblik og overvejer, hvad hans næste træk skal være. Skal han ringe til sin chef og sige, hvad der er sket? Nu slår Valdemar øjnene op igen, og han er ikke længere alene. Ved siden af ham står en mand, der er omkring 2 meter høj med krøllet hår, som man nok kan forestille sig, er Valdemar en lille smule forvirret, og han siger så, hvem er du, og hvor kom du fra? Manden med det krøllede hår smiler, som om de 2 mænd allerede kender hinanden, og siger så, mit navn er Peter. Jeg ved godt, hvem du er, Valdemar. Jeg har længe let efter dig. Vi 2 er nødt til at tale sammen. Nu er Valdemar endnu mere forvirret, men han kan ikke benægte, at han også er nysgerrig. Peter fortsætter. Jeg skal nok forklare det hele, hvis bare du vil følge med mig. Valdemar siger, ja, det kan jeg vel godt, men jeg har lidt et problem med min bil, så. Peter smiler, som om der intet problem er, og siger så med en rolig stemme, jeg skal nok få mine folk til at komme og hente din bil. Jeg har et andet køretøj, vi kan bruge. Valdemar gør store øjne og siger, dine folk, undskyld mig, men hvem er du egentlig? Natten er forbi, og solen siger endnu en gang, godmorgen, har I sovet godt? Det er en ny dag, og hovedpersonen i vores historie er spændt på at se, hvad den bringer. Han står op og siger til sig selv, Valdemar, det er tid til at løbe en morgentur. Men inden han når det, bliver han distraheret, da han hører lyden af en notifikation. På den måde er han ikke anderledes end så mange af os andre. Men selvom dette er sandt, bliver denne dag ikke som de fleste andre.
det ved vores kære hovedperson bare ikke endnu. Det banker på døren, og Valdemar tænker, hvem kan det være? Han åbner døren, men der står ikke nogen. Lidt mærkeligt, må man sige. Hvad kan forklaringen være? Den kommer senere i form af et nyt bekendtskab. Men alt dette ved Valdemar intet om, og han har travlt i dag. Han skal på arbejde, og hvis han møder for sent, bliver han fyret. Det er i hvert fald det, som hans chef har sagt. Tanken om at blive fyret er ikke så fed, og nogle gange tænker Valdemar, måske skulle jeg bare sige op og starte min egen virksomhed. Ja, det siger han til sig selv, men indtil videre har han ikke gjort noget ved det. Han går bare og brokker sig og håber på en bedre fremtid, men yder ikke den indsats, der er nødvendig for at skabe en betydelig forandring i sit liv. Det er ikke nemt at arbejde for andre, men det er heller ikke nemt at være selvstændig. Konklusionen må være, at det ikke er nemt at være voksen. Hvis man nu vandt i lotto, så ville alle ens problemer være løst. Man ville i hvert fald have penge nok til at dække diverse udgifter, men så vil man få en masse nye problemer. Valdemar tænker lidt over livet, mens han børster tænder. Det skulle han nok ikke have gjort, for han glemmer at spytte ud, og ja, lad os bare sige, at hans mave får lov at smage på lidt tandpasta. Det smager ikke så godt, og han skyller sin mund grundigt, selvom det ikke hjælper. Smagen af mint er ikke den bedste, men i det mindste er der ingen, der kan sige, at man har dårlig ånde. Det kan være fascinerende at tænke over livet, og det gør vores hovedperson flere gange om dagen, men man skal også videre på et tidspunkt. Så nu går Valdemar ud af døren, lukker den bag sig, låser den med sin blå nøgle og går hen mod sin bil, der ligner noget, som har set bedre dage. Han åbner døren og sætter sig ind i den. Den lugter lidt. Den lugter af et eller andet, men han kan ikke helt sætte sin finger på det. Et andet sted, et par kilometer fra Valdemars hus, går en anden mand rundt. Han er også alene, men han leder efter nogen, og det er meget vigtigt, at han finder denne mand eller kvinde. Visse ting kan vente, men dette kan ikke. Der er ting, som han er nødt til at sige, og måske er det ikke nok bare at snakke. Vi vender nu tilbage til Valdemar. Klokken er 7:15 om morgenen, og det betyder, at han ikke er den eneste, som er på vej til arbejde. Sådan er det, når man bor i en storby. Man kan selvfølgelig vælge at bo på landet, hvor der ikke er så mange biler. Men så er der til gengæld heller ikke så meget at lave. Valdemar kører i sin bil, og den lugter stadig. For at glemme lugten,
sætter han en lydbog på. Lydbøger er noget af det bedste, der findes, og der er så mange at vælge imellem, at man aldrig løber tør for dem. Det er en skøn verden, vi lever i. Til lyden af en fantastisk lydbog, der handler om honning, hvilket i øvrigt smager meget bedre end hvidt sukker, sidder Valdemar bag rattet i sin halvgamle bil og smiler. Han kan mærke, at selvtilliden er i top i dag, så han tager sin telefon frem, åbner kamera-appen og tager en selfie. Men timingen er ikke så god. Han skulle nok have ventet lidt, for nu rammer uheldet vores ven. Han kommer til at køre ind i et træ. Bilen rammer træet, og Valdemar får et kæmpe chok. Heldigvis har han sikkerhedssele på, så han er ikke kommet til skade, men bilen har det ikke så godt. Før uheldet kunne man sige, den har set bedre dage, men nu ville det nok ikke være helt forkert at sige, den er helt færdig. Farvel og tak. Ja, den har haft et langt liv, hvis ellers man kan sige, at en bil har et liv. Valdemar har i hvert fald haft den i mere end 10 år, og han købte den brugt. Så helt ny er den i hvert fald ikke, og for ham har den aldrig været det. Nu stiger vores ven ud af bilen og tænker, nå, det var lidt træls. Han ved godt, at det er noget af en værre situation, han er kommet i. Men det giver ham også en undskyldning for ikke at møde op på arbejde til tiden. Så der er ikke noget, der er så skidt, at det ikke er godt for noget. Glasset er halvt fyldt, og i Valdemars tilfælde er det en drikkedunk. Og den er mere end halvt fyldt, og det er med kakaomælk. Ikke vand. Man kan lige så godt nyde livet. Så nu nyder Valdemar livet og strækker sig. Det kan man også godt trænge til en gang imellem. Især hvis man lige har haft et trafikuheld. Er det nu, man skal ringe efter nogen, så de kan komme og hente bilen? Ja, det er det måske. Valdemar hiver sin telefon op af lommen og begynder at taste et telefonnummer ind, men så hører han en lyd. Hvor kom den lyd fra? Det er noget, han bliver nødt til at undersøge, så han lægger telefonen tilbage i sin lomme og følger den nysgerrighed, som den mystiske lyd har vækket i ham. Træet, som Valdemar kom til at køre ind i, ligger ved siden af en lille sø, og han overvejer, om lyden måske kommer derfra. Nu hører han lyden igen, men det er svært at sige, hvilken retning den kommer fra. Han udforsker området omkring søen, hvor der både er højt græs og små buske, men lydens kilde er ikke nem at finde.
det hele virker lidt mystisk, så nu vender han sig om og går tilbage mod bilen. Han læner sig op af bilen, klør sig i skægget og siger til sig selv, jamen, jeg var sikker på, at jeg hørte noget. Han drikker lidt kakaomælk, men den er ved at være lunken på grund af det varme vejr. Så nu står han og drikker med et misfornøjet udtryk i ansigtet, og da han beslutter sig for, at smagen er for grim, lægger han drikkedunken tilbage i bilens bagagerum. Han lukker øjnene et øjeblik og overvejer, hvad hans næste træk skal være. Skal han ringe til sin chef og sige, hvad der er sket? Nu slår Valdemar øjnene op igen, og han er ikke længere alene. Ved siden af ham står en mand, der er omkring 2 meter høj med krøllet hår, som man nok kan forestille sig, er Valdemar en lille smule forvirret, og han siger så, hvem er du, og hvor kom du fra? Manden med det krøllede hår smiler, som om de 2 mænd allerede kender hinanden, og siger så, mit navn er Peter. Jeg ved godt, hvem du er, Valdemar. Jeg har længe let efter dig. Vi to er nødt til at tale sammen. Nu er Valdemar endnu mere forvirret, men han kan ikke benægte, at han også er nysgerrig. Peter fortsætter. Jeg skal nok forklare det hele, hvis bare du vil følge med mig. Valdemar siger, ja, det kan jeg vel godt, men jeg har lidt et problem med min bil, så Peter smiler, som om der intet problem er, og siger så med en rolig stemme, jeg skal nok få mine folk til at komme og hente din bil. Jeg har et andet køretøj, vi kan bruge. Valdemar gør store øjne og siger, dine folk, undskyld mig, men hvem er du egentlig?